Altså det der, det er jo fantastisk. Ja, det er det. Det er udsyn der. Det er fint. Så er Lissi, og det var og Tony, og far Christian. Og det der, det ser spændende ud. Og det er Listan, Anne og mig og dig, Kjeld. Der er Kjeld nyfødt. Det er, hvor Benny og Magnus og mig skal på skoletur til København. Nå? Ej, men nu er jeg ved det farlige, men der var du så ikke med. Ja, det var dengang, det gik over der. Ja, jeg har hørt om. At jeg begyndte min rygekarriere ret tidligt. Der har jeg nok ikke været mere end 8-9 år. Der er nogle af mors søskende. Ja. Og der er fars far, det er ham, der startede. Hansen. Og der er fast Karen, der er fast Agnes. Fars mor, altså min bedstemor, hun har været i huset ved nogen over i København. Og det var noget, hun var så begejstret for. Og det var og der hed familien Ernst. Og så da hun skulle have hans første dreng, der syntes hun, at han skulle opkaldes. Så han kom til Christian Ernst Hermansen. Og så da far og mor de fik mig, så holdt far på, jeg skulle også have Ernst. Det er derfor, jeg kom til at hedde. Hvorfor kom du til at hedde Kjeld? Jamen, ja, der var stor diskussion. Der er stor diskussion, om det skal være Kjeld eller Finn. Enten Kjeld eller Finn. Ja. Det var det store. Og jeg takker skaberen for, at det ikke blev Finn. Men det er ikke opkaldt efter nogen? Nej. Ja, nej, det ved jeg ikke, men jeg tror, det var mor, der bestemte, det skulle være. Det kan godt være. Kjeld. Ja. Og det skulle være med J. Kjeld. Men der var jo ingen her, altså mine Magnus og Benny og Magnus, de kaldte mig jo Kjeld. Ja. Fordi det står der jo, jeg sagde, at jeg hedder egentlig Kjeld. Men der står jo Kjeld. Ja. Så det insisterede de på. Altså det der, det er jo fantastisk. Ja, det er det. Det er udsyn der. Det er fint. Men i går, hvor vestenvinden den stod ind, altså det har jo ikke været det samme miljø her. Nej. Da vi var. Nej. Jeg kan huske, det var altid varmt her. Ja, det var. Ja. Jeg kan huske, far, han mente ikke, det var en god idé at fælde det. Nej, at fælde dem? Nej, det var nok særligt om. Ja, et år. Ja. For jeg kan huske, at Holger Posten, han sagde altid, når han var, jeg kan ikke forstå, at jeg vil have de træer væk, så de kan få den udsigt. Nej. Det har han sagt masser af. Ja. Den hvide rose, der står dernede, han kaldte det en engelsk te-rose. Ja, hold da op. Jamen, det er da historie. Ja, han mente, den står der altid. Hvor mange af træerne er gamle? Er det nogen, du har plantet? Nej, eller? de er gamle alle sammen, men de blev taget med af dem under krigen. Bilerne, de kørte jo på sådan noget, en ovn, der stod bag på bilen. Der kunne man jo ikke få benzin under krigen. Så brugte man træ. Der blev den der trægas, kørte motoren på. Og det er så træerne herfra? Ja, dem der stod der langs med. Og nu er de kravlet op igen. Der var ikke så mange. Der var bare syv køer. 7? Ja, de stod så fra. Ja, de stod derovre. Ja. Og så er der kvier jo, så er der 3-4 kvier og kalve. Og så er der vel 20-30 svin. Og det havde man jo sammen. Ja, og så omkring 100 høns, 2 heste. Den gik kun dertil. Ja, den var ikke så lang dengang. Så I kan se, der er en. Jeg kan godt se, der hvor det er bygget til. Det er laden. Det er nok, der er den forholdsvis nybygget, kunne jeg tænke mig. Og hvem står der så der? Det er far, der står derinde. Det er i hvert fald Anne med. Det er dig. Det er Anne. Det er Anne, der holder ved dig, tror jeg. Ja. Jeg kan huske tydeligt de der
overtræksbog. Det var sådan noget med nogle penge. Sådan nogle mønter. Jeg synes, det var så fint, den der. Ja, og der er bistaderne. Der er bistaderne, ja. Jeg kan huske en gang, så skulle han over og se, om der var, hvor meget hånden der var i bitavlen. Og han har jo den der røgmaskine med. Og jeg kan tydeligt huske, jeg var med derovre, jeg var nysgerrig, så stod jeg nok 100 meter væk. Og så har jeg lige råbt til far, nu skal jeg se, om jeg kan rave mig et bistik til. Og nok, jeg kan selvfølgelig ikke huske for mig, det gjorde jeg. Kort derefter, så landede der en bi på, og de var jo rasende på far, men de kunne ikke komme til ham, fordi han havde maske på. Men det havde du ikke? De stak mig lige her, og det svulmede op. Og så. Jeg tror ikke, der fandt så mange regler for børnearbejde dengang. Jeg har aldrig hjulpet med landbruget i virkeligheden. Nej, Kjeld, han var sluppet billigt med landbruget. Jamen, hvad havde du så af pligter, Hans? Ja, for det første, så skulle jeg, når der var kalve, så skulle jeg skære kartofler til kalven. Og der var sådan noget trækasse. Den trækasse, den skulle fyldes af der med kartofler og skåret i stykker. Passende størrelse, så det kan. Efter 7. klasse, så begyndte jeg at studere. Og så når vi, det var nok en gang eller 2 i ugen, der skulle tærskes korn, og der skulle jeg lægge næen op på. Til far og så tage halmen fra. Hvordan kunne han slippe så nemt, hvis det først var for 7. Ja, klasse? det er egentlig også under mig. Og så når det også en gang eller 2 uger, der skulle der køres roer ind. Og hvad var der med? Det gjorde du. Hvad? Du kørte roer ind. Ja, i hvert fald hjalp jeg det. Men altså, I havde en traktor? Nej, det var jo heste i mange år. Og sprøjte muldvarpeskud. Det var en anden ting. Det er der aldrig været en uge, så kan hverken sprøjte samle sten eller sprøjte mulder. Jeg var jo 7 år yngre. Og Hans var jo begyndt, altså. Jamen, du kom ud af tjene, som, hvor gammel var du? Ja, der var jeg 17. Var du 17? Ja, 17. Men det er jo Hans, der hjalp. Og hvad så med Anne? Hun hjalp vel også til? Jo, hun hjalp også en del. Ja. Der har jeg faktisk et billede af, hvor hun hjælper med at læse kurven i. Når vi fik jo små kyllinger. Det var der om foråret. Helt små, nyudruede kyllinger. Og de skulle have finsnittet græs. Og der var mit job, det var at gå ud og plukke græs. Og så skære det lige så fint det kunne. Sådan til kyllingerne, de skulle have. Men altså, det var så også fuldstændig tilfældighed, at jeg kom til at læse videre jo. Altså, det var på grund af min faster Karen, som var skolelærer inde i Højeste Stationsby. Jeg var jo gået ud af skolen og havde holdt sommerferie. Og så faster Karen, hun havde hørt noget, hun snakkede også med, hvad var nu han hed, ham læreren i Højeste Kirkeby? Birk, ja. Hun kom lidt sammen med ham Birk der, og han havde så åbenbart fortalt, at det var fint, hvis jeg læste til realeksamen. Ja. Og jamen, det var en tilfældighed. Jeg var gået ud af skolen. Ja, så det var faktisk hende, der ligesom... Ja, det var det hende. Det var udelukkende hende. Ja. Ellers havde jeg jo nok fortsat med... Ja, jeg ved ikke, hvad jeg havde. Men i hvert fald, det var en tilfældighed. Ja. Jeg tænkte på en gang, jeg kunne godt tænke mig at blive murer. Ja. Men
Det blev så aldrig til noget. Kan du huske mur Hans? Jeg kan huske endnu, når han murede, jeg har nok været en 5-6 år, jeg sad og studerede ham. Fordi når han lagde stenene, så den bevægelse, han gjorde med murskeen for at lægge på hans tunge, den fuldfundet. Jeg gjorde. Og jeg bagefter for nu, at det er egentlig ganske naturligt, at der er et eller andet bevægelse. Men det er jo sten efter sten efter sten. Jeg synes også, det var morsomt. Det var du også med, da vi murede hus. Ja. Det synes jeg også, det var morsomt. Var. Det har vi faktisk mere eller mindre lavet. Ja. Det er faktisk en lidt sjov historie med gulv derinde. Kan du huske den, Hans? Med hensyn til gulvet. Ja. Fordi der havde vi store ambitioner om, det skulle være et rigtig stærkt gulv. Og til at begynde med her, hvor det så senere blev garage, der er det nærmest sådan en lag cement. Og rigtig stærk cement. Og så efterhånden, så slap cementen op. Og til sidst der var det næsten kun sand. Og det blev tyndere og tyndere. Det hævnede sig så senere, fordi det kan jeg holde. Det var hos Fu Davidsen. Og arbejde dybt med dine jeg så meget op til lektier. Jeg så meget op til lærerinden i førskolen. Hun hed Fru Davidsen. Ja, Fru Davidsen. Ja. Jeg sagde Fru Davidsen. Og så han og de her en uvane med, at de holdt grin med Fru Davidsen. Og der var ingen, der måtte kritisere hende, fordi hun gudinde. Han blev sur, så sagde nogle uger for, at der lagt om Fru Davidsen. Fru Davidsen. Fru Davidsen. Så når jeg kom i skole der, så begyndte jeg jo at lave regnestykker på tavler med griffel. Og så når vi startede, så havde jeg igen sådan en stak tavler. Ja. Og det var hun meget stolt af, og de var rigtige alle sammen. Ja. Så hentede jeg koks for hende også. Det var begyndelsen på hans karriere. Ja, det er far og mor, da de blev gift. Det står meget skarpt. Der er Hans på landbrugsskolen. Ja, det var på landbrugsskolen, ja. Det var ved Holstebro. Lækker landbrugsskolen. Tror du ikke det, Hans? Tror du ikke, det er mig, der har bygget den sæbekassebil der? Nå, sæbekasse? Jo. Du interesserer dig jo ikke for biler, så... Ja, det er nok. Det er garanteret mig. Det er godt tænkt. Så på et tidspunkt, så holdt vognen der med de 2 nordbakker foran, og var parkeret egentlig. Og på det tidspunkt, der var det tag der, det var blankt. Det var efter, at vi fået bygget det til, vi snakker om, det der til stallen. Ja. Der var der nogle af de der pandeplader, nye pandeplader. Ja. Der var en fejl i dem. Nå. Så de skulle leveres tilbage op til tømmeren oppe i Højslev Kirkeby. Og der ville far så køre op med dem. Læs dem, der tror jeg nogle 5-6 stykker eller sådan noget. Og de var læst på. Nej, ellers var han ved læst de var ikke læst på. I hvert fald. De var ikke vognen, den holdt til uge. Ja, og jeg sad ovenpå. Ja, og heste var spændt for. Ja. Og så har far nok været ved at læse planer på. Nå. Og så blev hesten bange. Så stak jeg. Ja, for der var ingen plader på. Jeg var den eneste på vognen. Nå, var der ingen plader på den der... Nej, for jeg sad op på vognen. Ja, det gjorde du. Ja. Fordi du kender nok resten af historien. Fordi så begyndte hesten at gå fremad. Og mor, hun kom faren, og jeg kan lige så tydeligt huske, hun tog fat i baghjul. Det er jo sådan nogle store, og blev ved med at løbe ved siden af. Og så da de kom lidt op, så satte de fuldt drøn på. De løb simpelthen løbsk. Jeg forsøgte at kravle op på kanten. Den har sådan en profil her, sådan en gammel vogn, med sider, høje sider. Så halvvejs derhen, så kravlede jeg op på kanten og sprang ud. Og grunden til, at jeg kan huske det der med, at det var jeg kan huske endnu, den følelse, jeg landede på nakken. Og det stak de der. Nå, så må det være rigtigt. Jeg synes, det var en pløj. Og så fik jeg rejst mig op, og de var så nede og vendte dernede. Og jeg kan huske nu, de lå næsten hen af... Ja, de kom fuld fart, alt hvad rem og træsen forbi her. Og det, der var tilbage af vognen, det var de 2 forhjul. Det andet, det var skræmmet af, da de vendte dernede. Så var der et stort gammelt æbletræ, der stod derinde.
Og så den ene af dem rendte på den ene side af æbletræet, og den anden på den anden side. Og så bum! Der kan jeg huske, de de stod. røg først træet op, den var næsten røget op. Ja, den er. Men de stoppede. Ja. Og det lå ned i skole. Og hvor er du hen, Hans? Ja, jeg står... Bum, bum, bum. Du var deroppe. Der er. Nå, du er lige der. Ja, det kan man faktisk godt se. Er det alle børn på skolen? Ja. Og hvor er Anne så henne? Hun er vel Hun også... er... Ja, hvor er han? Der, tror jeg. Der er. Ja. Det var Bær Hans, og jeg var stor Hans. Peter Hans og Stor Hans. Og gik I skole hver dag? Ej, kun den anden. Ja. Jeg har altid været glad for at læse, Ja. og det lærte jeg lynhurtigt. Ja. Så slugte jeg alt, hvad jeg kunne finde, Ja. der kunne læses. Ja. Det læste jeg. Ja. Enten det var for voksne, eller det var for børn, eller hvem det var for. Jeg har aldrig været glad for mig. Nej, det var en historie, du er glad for. Jamen, bare for at kigge på den græsplæne der. Fordi i gamle dage, der var der jo ikke en græsplæne. Nej. Der var der et maskinhus. Altså en lille version af den derovre. Så var der udendørs toilet. Dash. Nå, i midten der. Ja, ja. cirka i midten. Et lille træhus. Ja, og så med en spand. Og Det så, undrer mig samtidig. og så er toiletpapir, det var Ski Folkeblad, altså gårdsdagens version. De gamle udgaver af avis, så kunne jeg sætte og læse avisen samtidig. Og så kunne man lige... Ja, det skulle... Ja. Og så var der også plads til ensilage. Ja, så var der til kogte kartofler. En slagegul til kogte kartofler. Ja. Jeg ved egentlig ikke rigtig så meget om Hans, for det. Da jeg blev i den alder, hvor altså vi var 8-9 år, så kom han jo ud at tjene i hos Vestergaard. Ja. Eller kom du først på landbrugsskole? Ja, det gjorde jeg, da jeg... Jeg var først i militæret, så på landbrugsskole bag. Ja. Det er soldaterbillede. Ja, men jeg skulle være et sted der. Der har jeg været 20 år. 20. Ja. Var det i Skive? Ja, i Fredericia. Var det i Fredericia? Du var altid på stop. Jeg synes, det var så sjovt. Kom til at træffe en masse forskellige mennesker. Ja. Det gjorde også, at jeg synes, der kom en stor forskel på mig og Hans. Fordi han lærte virkelig ved den lejlighed at sætte tingene på plads. Og jeg har aldrig været i militæret. Jeg har aldrig lært at sætte tingene på plads. Men det kan virkelig, altså det der med, at I skulle sætte skoene på plads, og sokkerne på plads, og det hele skulle... Og undertøj, det skulle være fint orden. Ja, han fik lært orden om, ikke andet. Det er mig. Og der troede jeg skulle være Elvis Presley. Det er som arbejdende landmand. Der skuer ud over marken. Og der blev bygget til stallen hernede. Nå, tilbygningen. Ja. Det var ham muren der snakkede så meget. Ja. Det var Hans. Han hedder også Hans. Ja, han hedder også Hans. Ja, vi gik på jagt med bue og pil og skød i noget. Og vi havde lavet en tømmerflår nede ved stranden, Hans Christian og mig. Og så sejlede vi med den. Den kunne bære en mand. Han kun en. Og så dengang, der var det så meget der sådan noget, vi kaldte det gøl. Det var sådan en slags tang eller sådan noget. Inde i det, der var rejer. Sådan små fjordrejer. Og så læste vi dem op på med tømmerflåen. Så læste vi alt det, vi kunne have på den. Og så ind, og så stod vi og sorterede den. Så piller rejerne fra. Og så tog den med hjem. Og den har vi meget fornøjelse af, den tømmerflåen. Og om vinteren, så sejlede vi på isflager, jo.
Jeg tror, mor hun vidste ikke. Ej, men nu vi er ved det farlige, men der var du så ikke med. Ja, det var dengang, det gik over der. Ja, jeg har hørt om. Ja, det var jo... Ja, det var... Jeg lavede jo meget med. Der var jo Benny og Magnus. Der var kun 1 år forskel på dem. Så vi legede jo næsten hver dag. Og da vi blev store nok til, så spillede vi fodbold hele tiden. Men vi lavede jo også så mindre gode ting. Fordi på et tidspunkt, der var så også andre fra skolen, kan jeg huske. Og så havde vi besluttet, at vi ville gå fra Storup og så over til Lundø på isen. Og det var så på et tidspunkt, hvor det var begyndt at tø. At det var en forret. Ja, det er nok på et tidspunkt. Det var i hvert fald på det tidspunkt, hvor det, der sker først, når isen begynder at tø, det er inden fra land, på grund af varmen fra jorden. Så kan det blive nogle meter, hvor der ikke er is. Kommer ud på isen. Ja. Men vi gik i hvert fald ud på spidsen, og så begyndte vi at gå over. Og mor og far, eller det var nok mor, der kunne se her hjemmefra, det er ikke rigtigt, det jeg ser, at de begynder at gå over der. Fordi der er jo strøm, altså når man kommer ind i Båsk og Vig. Men det kan være galt nok, hvis man falder i. Jeg kan så huske, men vi har jo ikke været klar over faren. Jeg kan huske, at på et tidspunkt ude midt på, der begyndte isen at blive sort. Men der var jo is og så videre, ikke? Og vi gik over. Og vi bræstede ikke i. Og da vi kom over til Lundø-siden, der kunne vi ikke gå i land. Fordi der var for bredt. Der var åben vand hen. Så vi gik langs med isen. Men jeg kan huske, at jeg fik måske det første overhæng nogensinde af mor. Det skete ikke igen, det der. Der har været ålefangst. Der sætter de med ål. Det er mor, der sætter der. Kan jeg se. Og jeg tror det, og far der. Og jeg tror det er fra Rikke, der sætter der. Og så er det bedstefar, altså hans her. Det er jo typisk også, at far han var med ude med båden. Ja. Og var ved siden af. Ja. Og så, ja, det er jo en dybde, hvor man kunne nå røren uden at få hovedet under, normalt. Ja, hvis ikke det var højvand da. Hvis det var normal vandstand. Så var det ret spændende, når man så fik fat i røret og tog det op. Så kunne man mærke ålen. Så kunne man mærke, hvis hovedet, så pullede det lidt på. Ikke? Ja. Men det var lidt lumsk, fordi hvis nu det var halen, så kunne man ikke rigtig mærke noget. Og hvis ålen så havde fået halen lidt imellem der, så jeg oplevede, så var det umuligt at stoppe den. Fordi så han havde en frygtelig kraft i halen. Ja. Så, men hvis det var hovedet, det er jo mere rundt. Ja, nej, det er han ikke. Så det lærte man lige, at man skulle stramme sammen. Nej, nok, der var masser af ål dengang. Men det var jo kolonormt mange ål. Det var jo hver uge, vi fik. Det var helt vildt. Så tog I dem med hjem, og så... Og stegte, og det var fantastisk. Smagte fantastisk. Og så mor, hun vil være så træt, at kommer I nu med ål igen? Hun siger, du godt nok, vi kunne godt holde med de ål. Der står jeg bagved. Det var der til konfirmationsforberedelse. Nå, det gik til præst. Okay. Også på Lundø? Nej, det var heroppe i Højsjø.
præstegården. Ja. Det var ved præstegården. Nej, det er også noget soldaterbinde. Jeg var inde hos Civilforsvaret i en måned i Sæby. Mortensen, Dr. Mortensen, han var militærnægter. Og mor, hun ringede hen til ham og sagde, at jeg havde en knæskade. Fint, så skrev han test af uegnet til... Uegnet til militærtjeneste. Men det var desværre ikke uegnet til Civilforsvaret. Min jagtven, altså det var en fantastisk hund i virkeligheden. Klog, det var. Utrolig klog. Det var godt en speciel hund. Meget klogere end den golden retriever, vi fik bagefter. Ja, du gik på jagt med Ulle, ha? Ja, og jeg havde jo på det tidspunkt, der har jeg så fået en salonriffel. Far elsker at gå med mig, når jeg der ved 4-tiden om eftermiddagen. Så det typisk, at fasanerne, de er gået og fokuseret på jorden. Og så fløj de op, cirka når det begyndte at blive mørkt. Så satte de sig op i et træ. Og Ulle, den havde simpelthen en fantastisk evne til at vide, hvad det var, den skulle. Fordi den kunne finde ud af, hvor den kunne nok lugte, hvor der var fasaner. Og så løb den hen til det træ, det er jo typiske græntræ. Og så sad den og kiggede. Lige præcis op, hvor fasanen sad. Og man kunne næsten være sikker på, at den var i snuden vendt. Der var et eller andet. Og så galt det som på far og mig at finde ud af, fordi så var der altid, man skulle kigge efter, om der var et øje. Og det var så fasanen, der holdt øje med os. Og på den måde, så har vi skudt en del fasaner, ikke? Fordi så ramte jeg den, og så faldt den ned. Og så, det var noget af det, som, og jeg ved, far han virkelig holdt af, at det var nok også et fællesskab der. Ja. Og det havde vi også, når vi fangede ører ude i Limfjorden. Det var også der, det var også. Ja. Så de ting, det husker jeg meget. Hvor gammel er du der? Ja, omkring 20. Mit hår, det var allerede stærkt på den bagegang. Det var stærkt vin af hårgrænse, ja. Desværre, det var godt nok okay. Det var godt nok, synes jeg godt nok, det var træls. Det er det der ravstykke, jeg fandt nede ved fjorden. Når du fandt det, ja. Når så fik hun lavet det til et smykke? Jeg fik en ravsliber i Skive, der slippede. Nå, fint. Lavede det til. Jeg synes også, der er et godt billede af far der. Ja, det der var en original i klassen. Kunne I gætte, hvem det er? Det er Frederik. Han er faktisk skyld i, at den ene af mine tænder ikke sidder helt lige. Altså, fordi jeg var ikke helt fri for at også skulle være med til at mobbe. Nå. Og på et tidspunkt, så blev han sur på mig. Han gav mig en løg ind. Nå, gjorde. Var du sådan en mobber? Hvad? Var du en mobber? Ja, altså jeg kan ikke helt sætte mig fri. Jeg har selv fremkaldt dem. Hvor kunne du fremkalde dem hen? Herhjemme? Op på loftet, ja. I en skuttersæske. Der lavede vi så et linsesystem. Og med pære i den ene ende. Og så linser fokusering. Okay. Så skulle de lægges i fremkaldervæske. Ja. Det er min søster Anne. Og det er cirka i 58. Det er mig og Anne. Og hun enten omfavner mig, eller også hiver mine bukser op. Ja. Så vi havde en københavnerdreng, Freddy. Nå ja, i Freddy, ja. 2-3 år, som kom. At det gjorde mest indtryk på mig, det var, at vi hentede ham hen i Højeste Stationsby. Og der stod så en lille dreng med et skilt på. Og det betød altså, at far han vidste, det var ham, vi skulle tage med hjem. Og Freddy, det var sjovt at opleve, at han kom jo fra Stenbroen. Og det var jo fuldstændig anderledes. Stenbroen i København. Hvor gammel var du dengang? Jamen, jeg var nok en 7-8 år. Altså. Det var efter krigen. For at få bybørnene ud og blive lidt... komme ud på en frisk landluft og blive fedt lidt op og sådan noget.
Det var selv i fattige familierne i København. Jeg begyndte min rygekarriere ret tidligt. Der har jeg nok ikke været mere end 8-9 år. Og det var igen i samarbejde med Benny og Magnus. Vi har fundet ud af, at sådan nogle hyldegrene, de har marv indvendigt. Og det kunne vi udnytte til at lave dels et piberhoved, og dels stangen der. Og der har vi så lavet piber. Og vi har jo ikke noget tobak, men der var jo masser af tørt hø. Så jeg kan ikke huske, hvor det var, vi havde lavet vores reden. Det var jo langt væk fra mor. Og der sad vi så og røg. Ja, mor hun kunne lugte i de lommetørklæder. Ja, jeg havde så et lommetørklæde i lommen, og så kan jeg huske en gang, hun det lugte af røg. Ja. Og så må jeg jo så til at forklare. Der var han under mistanke. Og så gik mor og far, jeg skulle forklare, hvor det var, vores rygested. Og det gjorde jeg så. Jeg kan huske, at jeg havde dårlig samvittighed. Ja, det var da vi byggede om her. Der boede vi en periode hen i skoven for hele familien. Det var sidst på sommeren til først på vinteren. Og hvad er det årstal, snakker vi om? Det er nok de 46, eller så. Nå, lige efter krigen. Ja. Jeg blev født der. Jeg kan ikke huske noget. Det er derfor, jeg vil have Hans til at fortælle. Det er den kværn der. Den er malet meget korn til grisen. Her stod tærskeværket, og så skulle vi så smide nægen op på indgangen der. Og så stod far og puttede de der næg ind i tærskeværket, og det støvede helt vildt også. Men der kom jo korn ud af det, og der kom halm ud af det. Og det korn, der kom ud af det, det blev boret op. Der er simpelthen det der, I kan se deroppe, det er kornlager. Og så den træk derned, det er så der, hvor man kunne lukke op for kornen, ned til kværnen. Og jeg synes, det var så hyggeligt, fordi den der kværn, det var sådan en tryg lyd. Han stod ja, det var sådan en rolig lyd. Så det er noget af det, jeg kan huske fra min barndom. Og her, det var det ikke, hvor fint det skulle være. Det var mig, det skulle lægge sammen. Ja. Hvor fint det skulle males. Ja. Første jordbær. Årets første jordbær fra Skiveegnen er inden for rækkevidde. Allerede i morgen kan gårdejer Hans Hermansen fra Islev Kirkeby sende de første portion af sted til auktion i Viborg. Ligesom sine kolleger kan Hans Hermansen love store og flotte jordbær i år og til normal tid. Det er sådan en glad julegris. Der var et tidspunkt, hvor der holdt kø. Ja. Herfra og så over til Axel. Jamen, den vej hernede. Ja. De holdt på begge sider af vejen. Ja. For der har vi der var biler så langt øjet rakte. Og de kom med baljer. Og det var helt vildt. Ja, det var selvplukker. Ja. Jeg kan huske, jeg stod jo ved kassen. Der var 7.000 kroner i kassen. Ja, det var jo fuldstændig. Ja, og det har været omkring 273. Ja. Den er måske lidt senere måske. Og i 74, der købte mor og far en splinter ny Volvo. Med det hele. Det er en, der i dag vil koste 500.000. Ja, det var. Jeg fatter stadigvæk ikke, hvordan. Men det går det. Og det var jo ikke helt. Nogle af pengene har jo ikke været omkring skattefejl. Ja, det var godt nok. Det var tider. Vi var fri for alt det bog med skattevæsenet. Slagtesvingestigen, det var her, og her, der gik
typisk 7-8 i hver svinesti. Men senere hen, da det blev kartoffelavl, det handler om, så var her hvert forår, så var der forspiring af kartofler. Og det stod fuldstændig tæt med spirekasser heroppe fra, og så helt ned. Hestene, de stod her i gamle dage, da vi havde heste. Der blev lavet op til grisesti.